Det hører jeg mere. Det er fuldstændig rigtigt. Det er 3C, der er hjemme på nuværende tidspunkt. Så Steffen, kan du ikke lige fortælle mere om det der flag football? Det er noget med, I er pænt gode til det, ikke? Jo, vi har da været i, kan man sige, finalen for Danmarks Mesterskab 2 gange, og har vundet det, der svarer til Champions League 1 gang, og fået en anden plads. Nej, 3 andre pladser i Champions League. Når vi taler Champions League, så tæller vi på Europaplan eller noget? Og noget? Vi tæller på Europaplan, eller hvor stor? Ja, der har også været hold fra USA med, og Japan. Så det er sådan set hele verden, der har været med til Champions League. Det er de 2 bedste hold fra hvert land, der er blevet inviteret med. Ja. Så I er de næstbedste i verden? Ja, vi har da været de bedste, for vi har vundet en gang. Ja, okay, sorry, min fejl. I har været de bedste i verden? Ja, har vi været, ja. Det er sejt. Ja, det er sgu rigtig fedt. Hvor mange spiller den her sport i Danmark? Er det 12 mennesker eller hvad? Ja, 12 mennesker i anden. Vi er der en 600-700 mennesker, og sådan noget spiller det lige pt. Ja. I Danmark og i verden, det ved jeg ikke. Det er større skak på os. Det er sejt. Ja. Nå, prøv at høre. Respekt. Nå, vi taler med det bedste i verden til flag football, som